Usynlig klipning. Når man ser en film, skal man ikke lægge mærke til det tekniske, som bruges ikke så meget i reklamer, som ikke har en historie, som Rema 1000, som bare vil sælge deres produkter. Synlig klipning. Her er det netop meningen, at publikum skal lægge mærke til klipningen, og selv finde en logik i, hvorfor der klippes mellem lige præcis de to billeder. Man ser, at der tit klippes, og til sidst kommer klimaks, som i vores tilfælde er bilulykken. En anden ting inden for klippeteknik er det, der hedder krydsklipning. Krydsklipning er noget, hvor der er, at man ser to historier fra to forskellige sider med samme tid. I vores historie, hvor man kan se her, hvor det er, at man ser nogen kører i den ene bil, nogen kører i den anden bil, og nogen kører i den tredje, så før og siden, så forskellige historier rammer ind på hinanden, og så før og siden, så fortsætter deres historie samme vej. Der findes det, der hedder parallel klipning, som er sådan, at man ser to forskellige historier fra hver sin side af verden, men historierne kører ved siden af hinanden, men de mødes ikke rigtigt. Derfor hedder det parallel, og derfor hedder det krydsklipning. Frøperspektiv er, hvor du ser det nedefra og op. Normalt perspektiv er, hvor du ser det ud fra din egen øjenhøjde. Og fugleperspektiv er, hvor du ser det op fra og ned. Halvtotal bruges tit i scener, hvor personer taler og bevæger sig, som i vores reklame, hvor de sidder og diskuterer i bilen. Total perspektiv er, hvor man ser fra fod til hoved og ser omgivelserne rundt omkring. Supertotal, det er overblik over hele stedet. Halvnær, det er hvor du ser nærbillede, det er hvor man kun ser hovedet. Og ultranær, det er et helt close-up billede.